Hvad sker der, mand? Jeg svær sådan der, hvis vi skal lave den her talkshow, der er en, der skal være med, han er på grinerne ham der. Jeg svær, han fucker alle stjerne op ham der. Jeg ringer til ham, han er på vej om 10 minutter eller sådan der. Urskov, han er for grinerne ham der. Shoot from Nico. Hvad sker der, Chaps? Er du på udgang, eller hvad? Det kan du love dig for, ja. Jeg er glad for, at du kan være med, Volder. Det kan du tro, jeg ved, mand. Det var godt, du ringede, mand. Kan vi ikke få ham der, Nico, ud på gaden? Han skal lave nogle interviews med folk. Jeg er på. Ikke noget der, mand. Blok kilo. Det går galt. Jamen, nu har Ibo bedt mig om at komme herud og være her. Og jeg må sgu ærligt indrømme, at det er sgu lidt svært, ikke? Fordi når man kommer fra Vestegnen af, så plejer der altså ikke at være et kamera. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. I er nærmest konfliktsky omkring det lille emne der. Der er ikke nogen mennesker, mand. Det er det der problemet, hver gang man skal til Vestegn, så bryder min allergi ud. Der kan I se hvorfor. Derovre på væggen der. Nu skal du høre her. Ja. Ibo, han kommer faktisk til at lave et talkshow på TV3. Okay. Hvad synes du om det? Jamen, han er grineren, og jeg kan godt lide hans show. Hvem vil du synes kunne være et rigtig fed gimmick at tage med i det her show? Altså en person eller et eller andet? Jamen, Ibo, han er grineren nok, altså. Sådan der. Ibo fra Ses, Ibo. Jo, nu skal jeg spytte et rim uden at gøre mig til grin. Så dæk dig, du ved jo udmærket godt, jeg trendsetter. Jeg sætter det helt på plads, så giv den fucking gas. Du ved jo udmærket godt, jeg ikke køber på klods eller ryger på nas. Kender I TV3? Ja. Det er godt, drenge. Selvfølgelig gør I det. Ja. Ved I så også, at Ibo skal til at være på TV3? Det vidste jeg ikke faktisk. Vidste du ikke det? Nej, det er også noget helt nyt noget far her, han kommer med fra inderlommen. Det kan jo næsten ikke blive bedre, mand. Kan I se? Det hele, det kører på mig, mand. Jeg plejer normalt aldrig at blive taget godt imod, når jeg snakker med mennesker, så det er noget nyt. På Vestegnen vil folk bare ryste på hovedet og sige, at du er en mand, altså. Men det her, det er ikke Blåkilde, det er Hovedbanegården, det er København, folk er åbne, det er sgu fedt nok. Nå, Nico, det overrasker mig faktisk, du siger, at han skal lave det her talkshow. Jeg synes, det er for vildt. Altså, manden har jo de vildeste talenter. Altså, han er ikke blevet anerkendt for alt det, han har lavet. Og folk, de sidder nærmest og griner af ham. Altså, hvad sker der? Hvorfor fanden kan de ikke se det? TV3 talkshow, Ibo, mand. Det kan da kun være det vildeste shit, altså. Det mener du ikke, what up, men ikke, mand. Går det godt, mand? Ja, skal du høre her. Ibo, han har fået fucking talkshow på TV3, mand. Okay. Det er helt vildt, det her. Hvornår? Jamen, hvad var der? April TV3 sagde? Var det noget af den stil der, hvis de ellers holder ordet, du ved? Landet ligger sådan, at Ibo han vil lave det her talkshow med forskellige kendte hive dem ind, og så stille dem nogle spørgsmål. Hvad han nu stiller, det ved vi jo aldrig. Altså, han er kreatør af værste skuffe, kan man nok sige. Men jeg skal jo så være den nye reporter herude. Hvordan synes du egentlig, jeg klarer det, Nina? Jeg synes, du klarer det godt. Ja, sådan der. God arrangement og god energi. Sådan der. Er det ikke? Og smilet smitter. Lige præcis sådan der. Lige præcis sådan. Wow. Sådan, mand. Vestegn, vi claimer det hele, mand. Sådan der. Kender du Danmark ifølge Ibo? Ja. Okay. Så skal du så vide, at TV3, ikke? De har fået fat i ham. Så nu skal han lave et talkshow for TV3. Skal han det? Ja. Så skal jeg så lige bare rundt og interviewe folk, ikke? Altså bare her eller over det hele? Det kommer så selvfølgelig til at være andre steder end lige i Hovedbanegården. Kan du have en rigtig god weekend? Drenge, I skal huske til X-Factor. Der er jeg med. Er du med i X-Factor? Ja. Okay. Er du rapper eller hvad? Fordi så kan jeg lige break et beat. Nej, jeg rapper ikke sådan, men det er mere sådan... Du synger? Ja. Nå, okay. Jamen, jeg har ikke et klaver på mig nu. Ibos talkshow er bedre end X-Factor, og det er en simpel grund. Plakman er ikke med, og så er det Ibo, der kører showet. Det er så 2 grunde, det glemte jeg så lige at tage med, ikke? Nede med Sverige. Jeg er ved at gå mok. Altså, vi skal have nogle fucking damer på gaden. Altså, hvad sker der? Me ladies, where you at? De er jo helt væk, altså. Kom nu, tøser. Det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at jeg kender Ibo tilbage fra den gang, vi gik i skole sammen. Og altså, jeg ønsker det bedste for den knægt. Jeg håber virkelig, at det her talkshow det kommer til at lykkes for ham, fordi manden er for vild. Han er genial. Altså, han har virkelig drevet det til noget. Jeg kender ikke nogen mennesker, der kan gøre det, han gør. Jeg håber bare på, at jeg kan bidrage med nogle ting til min homie, fordi han er der for mig, og så er jeg der for ham. Vi står ved siden af hinanden, ikke bag hinanden. Sådan er livet, du ved. Sådan er det der, hvor vi kommer fra. Vi kommer fra BKG 2630. Blåkilde! Jamen, det var herude fra Københavns Hovedbanegård. Vi har tjekket pulsen, nu ved hvad der sker. Ibo, han optræder talkshow på B3, eller TV3, undskyld. Der kommer sgu til at fuck den helt op, mand. Men så vil jeg sådan set slutte herude fra Hovedbanegården. Og det eneste, jeg kan sige, det er, tjek TV3, tjek min gode ven Ibo. Han har så mange folk i ryggen, der det kommer til at blive illegalt. Vi lægger det ned, vi sørger for de rette mennesker, de rette interviews, de rette trends, de rette emner. Du ved, hvordan det her det bliver lagt ned. 2630, BKK, vi rocker huset, sådan skal det være.